Jeg har jo selvfølgelig grebet rollen an som billedkunstner, fordi det er det, jeg kommer fra, det måde, jeg tænker på. Men kuratering, det er at forstå værker og forstå sig selv som stående på skuldrene af andre værker. Jeg tænker bare ikke på originalitet og autenticitet som noget, jeg kan være. For mig er det altid en reaktion på noget, der i forvejen er. Og da jeg var helt vildt ung i Aarhus og fik min første laptop, som jeg købte i Aldi, der lå jeg oprettet en Tumblr og repostede alle mulige billeder af performances på små project spaces i New York i 60'erne. Billeder fra fester i 80'erne. Altså, du ved, alt muligt. Og det blev ligesom et æstetisk udtryk, men jeg kiggede overhovedet ikke rigtigt på, hvad det var. For mig på det tidspunkt var det meget mere, jeg skaber min egen identitet ud fra det her, der findes. Det tror jeg har formet sådan mig fuldstændig også som kunstner, min tilgang til billeder og til materiale. Jeg kan ikke lade mig tænke også, at den måde, man samler værker på som institution, du samler alle de her ting, som siger noget spændende, frygtindgydende, interessant om verden. Hvordan holder du dem i live? Hvordan kigger vi på dem? Jeg har ikke noget svar på, men jeg er nysgerrig på det. Jeg er nysgerrig på det at samle, og på arkiver, og på det at indfange. Min egen praksis handler meget om at indfange billeder. Og prøve at se, hvad kan jeg give det noget? Kan jeg gøre noget ved det? Kan jeg tilføje noget? Nu læser jeg igen Walter Benjamins kapitel Sommerfugljagt i Barndom i Berlin. Jeg synes, det passer bare helt vildt godt til udstillingen, hele den der idé om at bruge sine egne minder og sine egne associationer til at kunne sige noget om den verden, man er i. Sådan, de ens egne erfaringer er på en eller anden måde det tætteste, du kommer på at kunne sige noget. Alle kender en sommerfugl som det poppede billede, et poppet symbol på transformation og. Men samtidig er det også alt muligt andet. Altså, det er også sommerfugleffekten, og det er også Walter Benjamin. Den er på en eller anden måde en juvel, men den er også et insekt. Den kan så meget. Noget så banalt som det der med, at noget, der på overfladen kan se hyggeligt ud, jo tit rummer. Altså, sådan, det er jo helt klassisk Hollywood, ikke? At sådan, bag det flotte, glatte billede er der, ligger tragedien og lurer, ikke? Og sådan er det jo med alt. Melankolien og nostalgien og alle de her ting ligger også for mig i måden, jeg forstår og ser mange af de her værker på. Så det har også været vigtigt for mig ikke bare at lave en sådan happy-go-lucky kuratering. Sådan har jeg det jo faktisk ikke med noget som helst. De der følelser, altså, som jo også er i værkerne, rigtig mange af dem er jo brutale og hårde og barske på alle mulige måder. Det har været vigtigt for mig også at prøve at få det frem. Jeg ser også verden meget som sådan et sted, hvor der eksisterer forskellige typer institutioner, og så kan man bevæge sig mellem dem. Der er kunstinstitutionen jo en, og der er natklubben for eksempel en anden. Og Courtesy, der er jo en fantastisk DJ, der ligesom spiller fast blandt andet på Berghain i Berlin, som jo virkelig har en ekstrem tyngde i forhold til et vigtigt sted for mange i min generation, både for sådan LGBTQ+-communityet, men også for teknoscenen og for måden, man forstår Berlin på i virkeligheden. Det der med sådan også, hvad er et sted, det er også det, vi putter ind i det. Og en som Naja, synes jeg har været med til at forme en lyd, som jeg rigtig godt kan lide. Det, som hun fylder det rum ud med, det er hendes musik, og det er jo med til at definere det sted. Så der var et eller andet med at få hende til at kigge også på de her værker og så komponere nogle lydflader, som jeg godt kunne lide tanken om, at lyden på en eller anden måde også fik lov til at fylde rummene. Mira Wending, som jeg også har arbejdet med i mange år og som kunstner, og hun har performet nogle af mine værker, og vi har været meget, meget tætte siden også inden vi begge to kom ind på akademiet. Det var oplagt for mig at prøve også at lade hendes værk flyde ud i rummene. Da jeg spurgte hende, om hun ville gøre det, der viste jeg hende ligesom alle de værker, som jeg havde tænkt skulle være med i udstillingen. Og så tog vi sammen på et residency i Sydfrankrig, hvor at vi arbejdede med tekst, altså med ordene, og udviklede dem sammen i relation til værkerne, men også bare sådan frit skrev. Og så er det jo Miras stil og værk og hendes folk, som har arbejdet med hende om at ligesom at male det op. Så på den måde, nu er det virkelig blevet hendes maleri.
altid, når jeg laver titler, tænker jeg sådan, hvad vil se fedt ud på en t-shirt. Hvis det ikke kan stå på en t-shirt, så laver jeg det op. Det bliver noget så at kunne have det der catchy i sig, som nogle gange også måske på nogen kunne virke glat. Men jeg skal godt lide det der med at tænke, at eksistere både i sin overflade og det, det er. Og så kan du også vælge at gå dybere ind i det, og så vil det kunne åbne sig op for dig. Men du kan møde det begge steder. Altså, du kan stoppe ved den glatte overflade, men du kan også godt gå videre eller dybere end det, hvis du vil. Henrik Plenge Jacobsen er jo helt klart en kunstner, jeg har kigget rigtig meget på. Hans tilgang til kunst kan jeg virkelig forstå. Og hans måde at arbejde med tekst og skilte og performativitet. Og det har været virkelig fedt at være med i processen af at få vist især White Love, ret omfattende værk. Jeg har det jo meget sådan fanagtigt også i forhold til mange ting. Kirsten Ortved, hun er jo sådan et meget stort forbillede for mig. Det kan man ikke nødvendigvis se, fordi min tilgang til skulptur er meget anderledes end Kirsten. Men for mig er hun sådan indbegrebet sådan god smag. Jeg synes bare, hun har sådan en cool skulpturpraksis, så det der med at få lov til at få det med, det er sådan helt wow. I forhold til sådan det, jeg ligesom selv har sådan bidraget med til udstillingen, er jo især den her bronzeskulptur, som står ved indgangen til udstillingen, som er sådan en form for maskot. Jeg arbejder meget med maskotter, som jo er sådan et branded symbol eller et branded billede. I den her tilfælde er det ligesom den her nøgleringsagtige figur af sådan en blanding mellem en ørn og en sommerfugl, som har sådan noget lidt kiss-agtigt make-up på, som står ligesom ude foran udstillingen, som du skal ligesom passere, inden du går ind. Det er sådan et poppet symbol for udstillingen, som den her institution, Butterfly, kan eksistere og genkendes i verden.